med et indslag med den unge iværksætter Kasper Blom. Senere har vi et indslag om danske al-Qaida-krigere, som hyldes på de sociale medier. Derudover har vi et indslag om en masse sammenstød i det tyske snekaos. Så over til sporten. Ja, og velkommen til sporten. Vi kigger lidt nærmere på Tine Baugs afskedskamp på topplan. Nu skal vi til det første indslag. Det handler om den blot 20-årige iværksætter Kasper Blom, hvis hverdag er en del anderledes end sine jævnaldrende. Entusiastisk. Eksplosiv. Produktiv. Men hvem er denne entusiastiske, eksplosiv og produktive person egentlig? Hans navn er Kasper Blom. Han er 20 år gammel, og alderen er noget af det eneste, han har til fælles med sin jævnaldrende. Yes, jamen jeg skal snakke om valg af platform, og det er baseret på alle de ting, jeg har lært igennem de år, hvor jeg har drevet webshop. Vi har brugt ham tidligere som oplægsholder, og han fik jo topkarakter, da vi lavede evalueringer, så derfor har vi valgt at spørge ham, om han ville komme igen. Tusind tak, fordi du kom. Og det er med god grund, at Kasper Blom får så flotte evalueringer, når han er ude for at give tips og tricks til at opbygge en effektiv webshop. Han har nemlig selv stor succes med at drive sine egne webshops fra hovedbasen i Viborg. Og her har vi golfbolde. Hans første webshop, billiggolfbolde.dk, omsætter for over 1,5 million kroner om året, og den succes har han udnyttet. Så i stedet for at gå ud og bruge dem på alle mulige fjollede ting, så tænkte jeg, at så vil jeg hellere bruge dem på at starte nye forretninger op. Og det var egentlig sådan, at så blev en forretning til 2, og 2 blev til 3 og så videre. Og en af de forretninger er iCovers. Det er en virksomhed, som Kasper Blom har købt sig ind i, og den fungerer som webshop, men Kasper Blom har sammen med sine partnere også åbnet fysiske butikker i Aalborg, Viborg og meget snart i Odense. Og lad os gå ind for at se, hvordan det kommer til at se ud. Men her, der kommer disken til at stå. Kasper, han er jo en iværksætter med stort I. Han kaster sig ud i alle mulige projekter, som jeg ikke vil turde at gøre. De 3 partnere bag iCovers skal lige et smut forbi Stamcaféen til et forretningsmøde, inden Kasper Blom kører hjem til lageret i Viborg. Han kan have rigtig, rigtig mange bolde i luften, og det er en rigtig, rigtig god egenskab i det, vi arbejder med. Den 20-årige iværksætter har udover billige golfbolde og iCovers del i 4 andre virksomheder. Og de 6 virksomheder plus de hyppige foredrag for organisationer som Udvikling Fyn skaber en rigtig travl hverdag. Altså jeg arbejder ekstremt meget, der er stort set ikke noget tidspunkt, jeg ikke arbejder på, kan man sige. Og det kræver det selvfølgelig, men igen, så længe jeg synes, det er sjovt, så har jeg heller ikke noget problem med det. Men er 6 virksomheder ikke 5 virksomheder for meget? Nej, mener Kasper Blom. Han nyder sit travle liv. Jamen altså, det er jo min hobby, kan man sige, og det er så tilfældigvis også det, jeg tjener penge på, som jeg kan leve af, så det er jo fantastisk. Kasper Blom er efter en lang dag nu nået frem til lagerbygning i Viborg, hvor hans 6 virksomheder har base. Det fungerer på den måde, at vi styrer det hele her fra Viborg af, hvor vi har lageret, og vi har vores medarbejdere. Og det vil sige, at en medarbejder kan sagtens være i gang i alle 6 virksomheder og være aktiveret på forskellige måder. De 6 virksomheder sælger alt fra golfbolde til miniudgaver af ægget, og Kasper Bloms tætteste samarbejdspartnere, som for eksempel har ansvar for salg og indkøb, er mellem 17 og 18 år. Sidste punkt på Kasper Bloms dagsorden er et strategimøde hjemme i lejligheden i Viborg sammen med den 17-årige Rasmus Borup Nielsen. De ejer sammen 2 virksomheder. Den ene hedder Dealfighter. Den handler med detailforretninger, og i februar omsatte den for over 1 million kroner. Rasmus Borup Nielsen har indtil nu valgt at droppe en gymnasiel uddannelse, mens Kasper Blom ikke har læst videre, siden han for et par år siden fik huen fra handelsskolen. Men hvad betyder det, når deres penge rækker til at bo i denne lejlighed med flot udsigt og ikke mindst en garage til Kaspers nyindkøbte Audi? Fra succes til fiasko. Danske al-Qaida-krigere hyldes som martyrer efter at de døde i en jihad i Syrien. De kæmpede mod diktaturet og regimet, men de døde. Nu hyldes de på Facebook og Twitter. Der findes sider på Facebook, hvor man kan få oplyst om disse personer er omkommet. PET har ikke ønsket at kommentere på, hvorvidt man overvåger sider, hvor andre såkaldte muslimer bliver hyldet for deres idéer om jihad. En af de nutidige forkæmper for jihad, imamen Abu Ahmed, som tidligere har trænet danske indvandrere, der har været involveret i danske terrorsager. Det er overraskende, at en sådan som ham går ud og så åbenlyst hylder såkaldte martyrer. Besøg af lektor i religions udvikling fra Aarhus Universitet, Adolf Cornelius von Gulager. Velkommen, Adolf. Hvordan bliver man egentlig martyr? Vi starter med, at du enten er
måde, du bliver martyr på, det er, at du simpelthen går ud og offrer dit eget liv for at gøre noget der er godt ifølge islam, ifølge sin religion. I islam, der kalder man det ikke for værende martyr, men der er man shahid, hvilket er noget af det højeste, man kan blive for islam. Hvad mener du om, at danske konvertitter falder i kamp for al-Qaida? Jeg kan slet ikke forstå det. Hvorfor vælger en mand som Abu Ahmed at hylde de såkaldte martyrer så åbenlyst? Jamen det kommer simpelthen også lidt bag for mig, fordi at når man tænker på, at han er en mand, der har trænet folk, der har været impliceret i danske terrorsager, så er det lidt, så synes jeg personligt, at det er lidt dumt, at han går ud sådan offentligt. Tak skal du have, Adolf. Nu skal vi videre til indslaget om harmonikasammenstødet, som skete på motorvej E451 nord for Frankfurt. Flere end 100 biler var involveret i et kæmpe trafikuheld, der lukkede motorvejen i begge retninger. Den voldsomme ulykke skete nord for Frankfurt, og de glatte veje og store mængder sne menes at være årsag til ulykken. Adskillige biler blev totalskadet. Flere personer måtte behandles akut på stedet, men rapporter siger, at ulykken ikke har kostet nogen liv. Det er ikke kun på den tyske autobahn, at den er gal. Flere steder i Europa har trafikanterne haft alvorlige problemer med de glatte veje og dårlig sigtbarhed efter den seneste store mængde sne. Og nu skal vi til sporten, hvor du har noget at sige, Ben. Ja, vi skal høre nærmere om Tine Bavns afskedskamp ved All England. International badminton, the number 7 seed from Denmark, Tine Bavn! Her ser vi Tine spille sit livs sidste kamp på professionel plan mod det unge thailandske supertalent Intanon Ratchet. Tine startede godt ud med at vinde første sæt 21-14. Fik dog vanskeligheder i andet sæt, hvor hun tabte 16-21. Hun ville dog ikke tabe sin sidste kamp, så hun fik overtaget spillet igen og vandt tredje og afgørende sæt uden problemer 21-10. Denne sejr er hendes tredje All England titel gennem karrieren. Så over til vejret. Hvad så, Knud? Får vi de samme problemer med sne i Danmark, som vi har set? Ikke så nordret land, men det kommer Kaj på senere i nedbør. Ja, så kan man se temperaturen her i landet, det ligger på en -1 til -3 grader. Der er blækvis sol rundt omkring i landet, men der er også delvist overskyet. Så kan man se, at vinden kommer fra en nordøstlig retning. Det ligger på en 10 til 11 meter i sekundet. Som det føles som omkring de der -15 grader. Ja, det er det så nedbør. Det kan man se ved, at ligesom før med vinden, at højtrykket, det har vi liggende heroppe over Sverige. Og så ned her i Tysk, der har vi et lavtryk. Her kan vi så se, hvordan vejret, eller nedbøren, det kommer fra en sydvestlig retning op over Danmark. Her kan vi så se, at omkring tirsdag, der bliver det meget træls her omkring, som også er der, hvor der vil komme snestorm og fyring hernede omkring Lolland Falster og det sydlige Sjælland, mens at der stadigvæk er meget svært fremkommeligt